Halløj, så folkens. Vi skal prøve at smage chili. Skal vi skåle? Så skal vi... Så skal vi dyppe den ned i vand, og så skal vi smage den. Okay, er I klar? Okay, I er klar nu? Jeg tror ikke, den bliver vildere af, hvad der nu. Bliver den stærkere? Er du klar? Det skal stærkere skal ud. Okay. Men jeg skal have 3, lidt til dig på. 2, 1.